men I skal være i selskab med Gunhild Karling, Uf Johansson og Cancer. Og Cancer til de Stompers. God fornøjelse og velkommen. Tak.
Honeysuckle. Jeg vil godt lige få citere musikerne, for jeg en for en, vi kan starte med bagud, der er trommeslager, som i mange år sad ind i Tivoli's Big Band. Roger og Berg ved trommerne. Og der i Monika Sætter, nogle gamle bass ved Lasse Lundstrøm. Så er det min gamle ven. Han spillede med Kansas igennem for næsten 40 år. Karsten Kristensen. Og så er der en, som er, han er professor i klaverspil på Uppsala Universitet. Men han er også trompetist, og han har spillet med mig i 25-30 år. Ulf Johansson, Werre. Absolut tystnad, fordi nu skal jeg præsentere orkestrets gamle veninde, som er drøjen helt fra Amerika for at være her i dag blandt andet, og ingen mindre end Gunhild.